Frøs. Som mange andre børn har Karoline svært ved at læse. Hvad? Når tiggerpose. Men hun kan blive meget bedre ved at køre rundt på en kontorstol og tage en klap for øjet. Super. Det påstår i hvert fald en række optikere. Praksistester, om det kan passe. Massevis af børn kæmper hver dag en slidsom kamp for at få bogstaver til at give mening. Og alt for ofte ender kampen ikke med, at barnet lærer at læse, men at det føler sig ubegavet og mister selvtillid og selvværd. Men i virkeligheden er der ikke noget galt med indlæringsevnen hos mange af børnene. Deres øjne er bare dårlige til at arbejde sammen. Her er et par øjne. De er hverken nær- eller langsynede. Alligevel tror optikeren, at der muligvis er noget galt med øjnene. Når øjnene ikke rammer helt præcis, så kan det godt gøre det, når du sidder og læser. Så kan det godt være, at der er nogle af de små ord, at man lige kommer til at springe over, eller lige bytte rundt på den og det. Og Ja, det gør jeg. Ja, Tørt brød i deres tigerposer. Hvad? Nå, tiggerpose. Læsning, det er jo bare mit svage punkt. Jeg synes, det er rigtig irriterende. Og jeg gør selvfølgelig alt, hvad jeg kan, så jeg kan læse noget bedre, men det nytter bare ikke noget. Derfor øver Karoline Hansen sig ekstra meget efter skole, og hun går ligesom knap 50.000 andre skolebørn til specialundervisning i læsning og skrivning. Jeg ved ikke, om vi troede i starten, at hun skulle have briller, eller det var fordi, hun ikke gad. Og, sådan havde vi det også lidt, fordi hun ikke interesserede sig for det. Man kan også en gang, men synes jeg kan godt blive sådan en lille smule frustreret, men tænker, jamen Karoline, der står bare 3 små bogstaver sat sammen. Det må du da kunne forstå, ikke også? Altså, så tænker man i hvert fald vilkårligt. så skal du bare læse dem op så hurtigt du kan. 1, 2, 3, nu. 2, 5, 8, 3. Samsynet, det er jo så den måde, vi bruger øjnene sammen. Når vi sidder og læser i bogen, så skal øjnene ramme det samme sted. Det skal gerne være enkelt, det skal gerne være skarpt, og vi skal kunne bevæge øjnene. Når Karoline prøver at læse, bliver hendes øjne hurtigt trætte. Hun ser dobbelt, og teksten bliver sløret. Karoline tager også fejl af lille b og lille d. Alt sammen ting, der gør det svært at forstå og huske den tekst, hun læser. Jeg bliver hurtigt træt, så kan jeg ikke holde ud til at læse så mange sider. Nu. 5, 4, 1, 8, 0, 4, 6. Op og stå. Ja, jeg synes, det er sjovere at lave øvelser, end det er at lave lektier. Det er jo hjælp, så jeg træner hver dag. Også når jeg kommer hjem fra skole, så træner jeg, og lige inden jeg skal i seng. Karoline, så har du også ligget under bolden. Ja. Skal vi tjekke den af? Det kan vi godt. Det er godt. Hvornår begynder de at hoppe? Nogle gange, så synes jeg, det hopper lidt. Ja, du kan selv mærke det simpelthen. Ja. Jeg vil nok sige, at jeg havde det sådan lidt med det der med at køre rundt på en kontorstol og gå på line, hvad det kunne gøre ved læsningen. Sådan havde jeg det også. Altså, ja. Hun har problemer med at læse, ikke? Altså, det er jo ikke, hvorfor skulle man gå på et ben og sådan nogle ting. Det hang slet ikke lige sammen, før man fik forklaringen i hvert fald. Det er blevet vinter, og Karoline Hansen har nu trænet sit samsyn i 4 måneder. Det har indtil videre kostet familien ca. 7.000 kroner i optikerbesøg og materialer, og det er ikke slut endnu. Altså, vi er ved at være trætte og skal træne hver dag. Kan du huske første gang? Ja. Du har fået det her, det var da lidt svært. Ja. Efter et halvt års intensiv træning er Karoline Hansen tilbage på klinikken. Nu skal de se, om hun er sluppet af med samsynsproblemerne. 2, 3, 5, 8, 3, 7, 5, 3, 0. Dine øjne, de læser som en voksen nu. Så de kan bevæge sig lige så hurtigt, som en voksen kan. Ja, det er bare sejt. Spørgsmålet er, om missionen er lykkedes. Er Karoline blevet bedre til at læse? Faktisk hedder han David. Et af de steder, hvor optikerne mener, det kan måles, er ved at se, hvordan Karoline klarer en diktat. Okay, er I parat? De fleste er kvinder med deres syge børn på ryggen. Punktum. Før Karoline begyndte med samsynstræningen, lavede hun 7-8 fejl i en diktat. Du må undskylde, komma. 6 måneder efter er der en mærkbar forskel. 0 og 1 fejl cirka ligger det på. Det går simpelthen så godt, når vi læser, og når vi øver staveord, så hun kan det faktisk med det samme. Men hvordan går det så med selve læsningen? Søren brøller far. Nu ser Søren virkelig død ud.
Læreren kan se det ved, at hun markerer meget mere i timerne, hun kan høre det på hendes læsning. Så på den måde kan både læreren i dansk og læreren i matematik se fremskridt. Så absolut på den måde, der er det også registreret i skolen. Selvom alle omkring Caroline oplever, at hun er blevet bedre til at læse, så går hun stadig i læseklassen et par timer om ugen. Altså, vi har aftalt med lærerne, at vi bliver ved indtil til sommerferien. Og så håber vi på, at hun ikke skal over mere. I løbet af et halvt år har Caroline samlet set brugt 90 timer på at træne sit samsyn. Det har kostet os 10.000, cirka 10.000, og det har været det hele værd. Også fordi hun er kommet til at læse, som hun kan. Carsten Elbro glæder sig over, at Caroline er blevet en bedre læser, men holder stadig fast i, at årsagen ikke behøver at være samsynstræningen. Det er jo sådan, at der sker meget i børns og unges liv. Og det kan være sådan, at de har gået til undervisning, og at undervisningen faktisk har hjulpet. Jeg skal ikke komme ud og sige, at en læseforsker har en eller anden holdning til det, men vi kan se virkningen af det, og i min verden, der fungerer det her. Hun ville ikke have vores venner på besøg igen i dag.